Brøndby til den kun 18-årige Brøndby-spiller, der annoncerede sit uomtvistelige talent som aktør i fodbold på topplan sidste år. Og det samme har Vejles et år ældre frontløber og topscorer Thomas Thorninger. Sten Tygårdsen og her Thorninger, der burde have haft frispark. Men det får Carsten Petersen til gengæld her, efter Lars Olsens demonstration af en lang tå. Johnny Mølby, Brian Steen Nielsen og Thorninger i den første duel med Peter Schmeichel. Læretiden hos hollandske PSV Eindhoven er absolut synlig i Thorningers vilje og kunnen. Men også Ronny Ekelund demonstrerede glimtvis klasse. Første halvlejs 28. minut, Erik Rasmussen. Men Carsten Petersen med tilbage og afværger med konsekvens. Men Vejle viste størst virilitet og krævede dynamisk og direkte kontraspil. Her en fremragende aflevering fra Jakob Svinggaard til Sten Tykosen. Og den slags muligheder plejer Johnny Mølby at profitere af. Han fik meget plads, og Morten Olsens betænkelige mine var absolut relevant. Carsten Petersen, god first-timer til Thomas Thorninger, der snyder den snu og stærke Kim Vilfort. 1-0 til Vejle. Det var Thomas Thorningers femte mål for Vejle denne sæson, og en fortjent føring til hjemmeholdet. Kommer godt bag om Vilfort, og levner ikke Schmeichel nogen chance. Jo, på dette tidspunkt var selv solen imod Hans Michael og kompagni. Og nu spillede Vejle sig for alvor til afslutninger. Dem havde man ikke set mange af den første halve time. Fiks lavet af Johnny Mølby. Som er Thorninger, men Lars Olsen får afværget i første omgang. Og smukt lagt af Sten Tygårdsen. Og Jakob Svinggaard tæt på at gøre det til 2-0. Peter Schmeichel skælder forståeligt ud, og måtte også bruge samtlige sine 1,91 for at parere det præcise skud fra Svinggaard. Men også Brøndby-spillerne fik god plads på Vejles banehalvdel. Ronny Ekelund tilbyder sig igen på højre flanke. Ben Christensen skriner, og Frank Pingel brænder. Det var hans store chance i den kamp. God timing i afleveringen fra Pingel. Ben Christensen trækker forsvarerne med sig. Men det skulle ikke lykkes for Pingel. Uche Ugetugbo laver frispark mod Sten Tykosen. Hurtigt udnyttet til Carsten Petersen. Og aftenens anden direktør til Johnny Mølby. 1-0 til Vejle ved pausen, men Morten Olsen må have talt både højt og forståeligt til sine spillere under T-seancen, for de markerede deres tilstedeværelse på Vejle Stadion helt anderledes fra starten af anden halvleg. Frank Pingel i godt gennembrud, sammenbrud Vejleforsvaret, og Brian Jensen afslutter til 1-1. Men voldsomme protester fra Vejlespillerne. Her er det Lars Rud og Peter Kær, der lader adrenalinen koge. Men scoringen til Sydenlande ren og rigtig. Men følg her Frank Pingels venstre arm. Måske var protesterne nok så relevante. Det var som om de 5.080 tilskuere nu fornemmede, at Grejsdalens skønhed begyndte at krakelere hos hjemmeholdet. Kombinationerne fungerede stadig godt på midtbanen, men det knep med den afgørende snert, når der skulle afsluttes. Carsten Petersen. Men Vilfort får afværget. Der var til gengæld betydeligt mere beslutsomhed hos Brøndby, der nu viste ro og tyngde. Og prikkerne over i'erne, ja, dem leverede Erik Rasmussen. Og her gør han det roligt, teknisk flot til 2-1.
Kælen god, sikker boldbehandling. Og Peter Kær passeres. Erik Rasmussens modsætning er Brian Steen Nielsen. En hård hund. Men her er det Erik Rasmussens fod, der slutteligt fælder Brian Steen Nielsen i tredje forhindring. Johnny Mølby. Og her ser vi lidt af de problemer, Vejle havde. Steen Tykosen får ikke beslutsomt nok gået frem til bolden, og her Carsten Petersen springer fra ham, og Brøndby får afværget. Lars Olsen, og igen tryllerier fra Erik Rasmussen. Svinggaard kaster indkast, 10 minutter igen. Thomas Thorninger. Og så igen Brian Steen Nielsen. Der var en af Vejles absolut bedste i aften. Men Bent Christensen tilbage på forsvarsarbejde, og de betænkelige miner nu hos Ebbe Skovdal. Thomas Thorninger. Og aftenens tredje store chance til Johnny Mølby, men det var ikke hans aften, som afslutter. Morten Olsen stadig utilfreds. Men bolden til Jens Madsen. Og 3-1 til Brøndby. Så var der jubel, så var der glæde hos den tidligere storspiller. Og det blev 3-1 til Brøndby over Vejle. Og Brøndby får alvor tilbage i Superligaens top i kampen om mesterskabet.